han startede foreningen for små 10 år siden, der var han en meget lille Mikkel. Havde spillet en lille smule ishockey. Nu er han Danmarksmester i solo. Og en af de absolut bedste på Helsingørs første hold. Som man jo kan se den 25. september herude i Helsingørhallen. Der skulle være få ledige pladser. Det er imponerende så meget kraft, der bliver lagt i den her kamp her. Både fra Diabetesforeningens side og fra politikernes side. Det var Hans med noget af en perle. Ros. Og så er det jo nu, jeg skal sige, at Hans, det er på tirsdag kl. 19.30, vi træner herude på andenholdet. Jeg er ked af, at førsteholdet måske lige er out of reach. Der skal gå til makronerne her til sidst. Det står 6-6. Sådan der. Fuad i krig mod Frederik. Er det sådan, så Diabetesforeningen de skal fedt spille og sikre en uafgjort? Det bliver uafgjort. Giv en hånd til både Diabetesforeningen og politikerne. Vi gerne bede om at blive stående inde på midten af banen. Hej dommer. Hej. Hvad er dine første tanker? Ja, der bliver gået til den. Det er fedt. Ja. Der er god intensitet på. Grøn bold. Det ser ud som om folk de hygger sig. Har det sjovt. Det er jo målet. Grøn bold. Hvordan går det? Det går rigtig sjovt. Okay. Hvad ved du om diabetes? Jeg ved ikke særlig meget, men jeg ved, at jeg er i farezonen. Jeg har lige været over blive testet. Okay. Goddag. Goddag. Hvordan gik det i dag? Det gik formiddagen. Ja. Du var lige ved at gå i finalen, så det var fantastisk. Hvad ved du om diabetes? Ikke meget, men jeg har lært noget i dag. Jeg var over at snakke med manden og kunne se, at de tog blodprøver på folk og målte deres blodsukker. Så jeg blev klogere. Ian Kok, vinder af Top Tours Diabetes Quiz. Hvordan kan du gætte de her 3 rigtige spørgsmål? Jamen, jeg har selv diabetes, og så havde jeg en god kollega eller kammerat, som fortalte mig de andres svar. Det står jo alle sammen på jeres hjemmeside. Den er med det. Godt, giv en stor hånd til Ian! Så har vi fanget Peder Markussen her fra Lokalforeningen, Diabetesforeningen. Peder, hvorfor skal man have målt sit blodsukker? Det er for, at hvis man har for højt blodsukker, så er det ens bugspytkirtel, der er gået ud af drift. Og det kan gå ud over ben, og det kan gå ud over øjne. Gentofte, tillykke. Jo, tak. Yes. Hvad er hemmeligheden bag jeres succes? Mange års træning hver tirsdag på en lille Rudolf Steiner skole. Så I har faktisk trænet? Lidt. Lidt? Okay. Tillykke med det. Jo, tak. Rod Lee, representing International People College. How is it to be experiencing Danish sports culture here? It's unbelievable. It's actually one of the highlights and the students really love it. Students from 10 different countries, and we actually don't have any Danish students at our school this term, so it was their first chance to really meet Danes. 20 Danes, but still Danes.